Det er en kølig sommeraften, og jeg går mig en tur udenfor. Alting virker helt normalt, men jeg har på fornemmelsen, der snart vil ske noget vildt. Så du det glemt? Hvad var det? Det kom over fra parken. Lad os se, hvad det er. Det er en rumkapsel. Gad vide, om der sidder en rummand indeni. Det kunne godt være. Nu åbner jeg, og jeg håber, at den ikke eksploderer i hovedet på mig. Se der, det er et rumvæsen. Det er et sødt, lille rumvæsen. Jeg kan næsten ikke tro mine egne øjne. Jeg tror, han sover. Skal vi prøve at vække ham? Nej, vi må hellere lade være. Han sover så sødt. Det er første gang nogensinde, at jeg ser et rumvæsen. Har selvfølgelig hørt om dem før, men har aldrig troet på, at de fandtes. Dette rumvæsen er ikke grønt, som de fleste nok vil forvente. Nej, jeg vil snarere mene, at hans hud er lidt lyserød. Det var da en sjov farve. Nå, men han vil nok tænke det samme om mig, når han engang vågner. Hov, nu tror jeg, han er ved at vågne. Han begynder at bevæge sig lidt. Nu slår han øjnene op. Han åbner munden og siger, er det her jorden? Vi taler samme sprog. Det var da heldigt. Jeg siger, ja, det her er jorden. Kommer du med fred? Det lille rumvæsen kigger lidt mærkeligt på mig og siger så, ja, selvfølgelig kommer jeg med fred. Det er kun her på jorden, at man stadig bekriger hinanden. Nå, okay, det var godt, men hvorfor er du kommet her? Spørger jeg. Han svarer på mit spørgsmål. Jo, ser du, jeg er kommet her, fordi jeg har hørt, I har nogle ret vilde ting på jorden. Kænguruer, aber og edderkopper, men ikke bare dyr. Jeg er også kommet for at se pyramiderne, templerne i Kina, og ja, det har altid været min drøm at smage italiensk pizza. Det var noget af et langt svar. Ved ikke, om jeg fik det hele med, men jeg svarer. Okay, fair nok. Du har mange ting, du skal nå. Men jeg har lige et spørgsmål mere. Hvor kommer du fra? Du bliver måske lidt skuffet, men faktisk kommer jeg fra Saturns måne, Titan. Titan? Det vil sige, at han kommer fra vores eget solsystem. Det er fantastisk. Det er utroligt. Vi to har meget at snakke om, siger jeg. Han nikker og siger, ja, det er jeg sikker på. Det lille lyserøde rumvæsen kan godt lide at være på jorden. Han synes, vi har en dejlig atmosfære. Ikke bare den luft, vi indånder, men også stemningen. Han siger, I er lidt primitive her på jorden. Det kan jeg godt lide. Jeg forstår ham ikke helt. Hvad mener du? Jo altså, mange mennesker går rundt og snakker om Gud, og de diskuterer politik. Den slags gør vi ikke på Titan. Er det rigtigt? Spørger jeg. Rumvæsenet kigger på mig og siger, ja, på vores planet har vi aldrig dyrket nogen guder, og vi gider ikke diskutere politik. Hvorfor ikke? Fordi vi ved, at det ikke nytter noget. Selvfølgelig har jeg mine meninger, men jeg ved også, at jeg ikke er så godt informeret, så jeg er ikke kvalificeret til at træffe politiske beslutninger. Det lyder alt sammen meget interessant, men jeg er mere interesseret i at høre, hvad der gør Titan til et dejligt sted at være. Han ved, at jeg vil spørge om det. Det er nærmest som om, han læser mine tanker. Det fede ved Titan er, at vi har søer af metan. Vi drikker metan. Det regner med metan. Alting er metan. Det lyder som om, han er lidt for glad for metan. Men okay, det er vel også sådan, vi har det med vand her på jorden. Okay, så I drikker metan. Og hvilken virkning har det på jeres kroppe? Det er som om, det spørgsmål gør ham rigtig glad. Han smiler og svarer. Metan gør os energiske. Det er jo et organisk stof, så man kan vel sige, at det er vores vand. Vi har brug for det. Det er virkelig interessant det her. Jeg burde interviewe den her fyr og uploade videoen til YouTube. Har I også en konge på Titan, og
Hvad med de forskellige lande? Hvordan deler I territorier op? Rumvæsenet kigger på mig, som om jeg har sagt noget forkert. Det har jeg måske også. Territorier? Ja, det er noget, I har her på jorden, men ikke på Titan. Vi deler alt. Ja, altså, undtagen plutonium. Sagde han lige plutonium? Hørte jeg rigtigt? Jeg må indrømme, at det lyder rigtig spændende. Måske skulle jeg rejse med ham tilbage til Titan. Jeg fortæller ham, at jeg godt kunne tænke mig at opleve hans hjemplanet, og han siger, det lyder som en fantastisk idé. Kan jeg så blive her på jorden imens? Nu bliver jeg lidt nervøs, for det betyder, at jeg jo selv skal styre rumskibet. Men hvad fanden, det her er en enestående mulighed for at opleve liv på en anden planet, og jeg bliver nødt til at tage den. Vi slår hånd på det og siger farvel. Rumvæsenet viser mig, hvordan man flyver rumskibet, og jeg flyver afsted. Rejsen er lang, men det er okay. Tiden går langsomt, en dag ad gangen. Lad os spole tiden lidt frem. Jeg sidder inde i rumskibet, og endelig kan jeg se Titan. Nu gør jeg klar til landing. Det er overraskende let at lande det her rumskib. Så, nu er det landet. Jeg er spændt. Jeg stiger ud af rumskibet og kigger mig omkring. Titan er et fantastisk sted. Du kan slet ikke forestille dig, hvor vildt det er. Har tilbragt 2 uger i et rumskib. Og ja, det var pænt kedeligt. Men nu er jeg her. Og det var hele rejsen værd. Tyngdekraften er ikke så stærk på Titan. Og det betyder, at jeg kan hoppe rigtig højt. Det kan de indfødte ikke. Fordi deres kroppe er vant til tyngdekraften. Jeg tager dybt åndedrag og beundrer denne smukke planet. Igen, det er næsten ikke til at tro, at jeg står her og trækker vejret på en anden planet. Okay, det er teknisk set en måne og ikke en planet, men det er i grunden lige meget. Nu kigger jeg rundt omkring og kan se en masse lyserøde væsener. Gad vide, hvorfor de alle sammen er lyserøde. Det er lidt mystisk. Så kigger jeg på himlen, men til min store overraskelse er det ikke solen, der fylder mest. Jo vist skinner solen stærk nok til at blænde mig en anelse, men det, der virkelig fanger min opmærksomhed, er planeten Saturn, som Titan drejer rundt om. Det er et fascinerende syn. Synet af Saturn er noget, som jeg aldrig vil glemme. Gad vide, hvad Titans beboeres forhold til Saturn er. De er sikkert vant til den. Så kommer en lille pige, ja, det ligner i hvert fald en pige, hen til mig og siger, hvor kommer du fra? Hun er sød og lidt genert. Jeg svarer hende, jeg kommer fra jorden, du ved, den blå planet. Hun ligner en, der aldrig har hørt om jorden før. Jorden, den blå planet, er det langt herfra? Nu kan jeg ikke lade være med at grine lidt. Måske ved hun ikke, at der findes andre planeter end hendes egen. Jo, ser du, jorden er en planet, som er meget tættere på solen end Titan her. Det er et dejligt sted at være. Vi har mange have, og vi drikker vand, ikke metan. Hun forstår stadig ikke, hvad det er, jeg står og siger. Men jeg må videre, så jeg siger farvel. Det er rigtigt, hvad det lille rumvæsen sagde om metansøer. Hvor er her mange af dem? Gad vide, om man skulle tage sig en dukkert? Nej, jeg må nok hellere lade være. Det kan jo være, at det er i strid med loven. Må opføre mig pænt, nu hvor jeg er gæst. Må udvise lidt respekt. Nu tager jeg min telefon frem og begynder at tage billeder. Jeg tager billeder på livet løs, og hvor end jeg kigger hen, er der fantastiske syn og smukke bygninger. Mange af dem er bygget af guld og platin. Så, det her Titan. Slet ikke dårligt. Det er virkelig et interessant sted. Jeg nyder mit ophold her og går bekymringsfrit rundt og udforsker planeten, men har på fornemmelsen, at nogen holder øje med mig. Håber ikke, det er nogen, som vil mig det ondt. Det er svært at sige. Nå, men jeg er lidt sulten, så må hellere finde noget at spise. Gad vide, hvordan det lille rumvæsen har det på jorden. Fortsættes.